Når en moderne jernbaneoperatør skal investere i et nyt jernbanesystem, er det vigtigt at vælge en troværdig og veletableret leverandør, som kan sikre reel værdi i dag og i fremtiden. Bombardier Transportation er en ledende virksomhed inden for jernbaneteknologi. Vi leverer innovative produkter og services, som sætter nye standarder for bæredygtig transport. Bombardier Transportations hovedkontor ligger i Berlin, og virksomheden er repræsenteret i mere end 60 lande, deriblandt Danmark. På global plan har Bombardier en stærk videnbase og 35.000 dygtige medarbejdere. Bombardier Transportation har en stærk position på markedet for signalteknologi, hvor kompetencer omfatter produktudvikling, projektledelse, konstruktion, kvalitetssikring, service og vedligehold. Bombardier er i stand til at tilbyde totalleverancer, hvor vi tager hele ansvaret for leverancen. I snart 100 år har Bombardier udviklet, konstrueret og installeret avancerede kontrolsystemer til jernbaner. Bombardiers systemer flytter hver dag millioner af mennesker i hele verden. I Danmark sikrer Bombardiers signalløsninger, at 170 millioner mennesker hvert år bliver transporteret sikkert og pålideligt til deres mål. Gennem vores langvarige tilstedeværelse i Danmark har vi etableret et indgående kendskab til de danske jernbaner. Vores store erfaring inden for projektledelse og avanceret signalteknologi er opnået gennem vores mange komplekse projekter. I de seneste år er nogle af vores mest avancerede teknologier blevet introduceret i Danmark. Det gælder blandt andet den nyeste generation af state-of-the-art EB-Log 950, som er installeret på Maribo Station. Ved at installere denne teknologi, som er den første af sin art i Danmark, har Bombardier ønsket at demonstrere, at vi er klar til at indføre fremtidens signalteknologi i Danmark. Vores lokale tilstedeværelse i Danmark betyder, at vi kan tilbyde hurtig respons og support 24 timer i døgnet, 7 dage om ugen. Vores mål er tilfredse kunder, og for at sikre et succesfuldt samarbejde har Bombardier over de sidste 5 år gennemført et virksomhedsprojekt om Management Excellence, som netop har haft til formål at styrke projektorganisationens rolle i virksomheden. Projektlederen har ansvaret for hele projektet fra koncept over design til installation og idriftsættelse. Han råder over et kvalificeret team af medarbejdere, som sikrer, at det færdige projekt på alle områder lever op til kundens forventninger. Siden starten af 90'erne har Bombardier været med helt fremme i udviklingen af det nye European Rail Traffic Management System, ERTMS, og Communication Based Train Control, CBTC. De nationale økonomier bliver stadig mere afhængige af hinanden, og dermed følger et behov for, at mennesker og gods uhindret kan krydse grænserne. I den sammenhæng er Bombardiers erfaring med systemintegration uvurderlig. Således blev Bombardier valgt som leverandør af signalsystem til den 15 km lange Øresundsbro, som forbinder Danmark og Sverige, og som hver dag passeres af op mod 200 tog. Bombardier har været drivende i udviklingen af ERTMS. Fra at have sat verdens første level 2-strækning i fuld kommerciel drift i Schweiz, har Bombardier opbygget et uvurderligt vidensgrundlag og trænet specialister inden for dette felt. Vi er stolte af, at mange kunder har betroet os at håndtere betydningsfulde kontrakter, som f.eks. opgraderingen af Taiwans jernbane til ERTMS Level 1. I Sverige implementerer Bombardier ERTMS Level 2-systemer på Botniabanen og Ådalsbanen og ERTMS Regional på Vesterdalsbanen. På Betuwe-strækningen i Holland har vi netop med stor succes installeret ERTMS Level 2 og er i øjeblikket i gang med at implementere ERTMS Level 2 for ProRail på Amsterdam-Utrecht, en af de tættest befærdede jernbanestrækninger i Europa med over 700 tog om dagen. Bombardier er på forkant med initiativer, som kan optimere energieffektivitet i jernbanesektoren. Over hele verden og i Danmark ønsker Bombardier at tilbyde transportoperatører og infrastrukturvirksomheder løsninger, som kan give sikrere, mere effektive, mere økonomiske og frem for alt bæredygtige jernbaner. Bombardier åbner nye horisonter.